Hej og velkommen til Lufttegnenes ugehoroskop her for uge 24, 2022. Så jeg prøver at være lidt tilbage her på kanalen her efter en lang pause grundet skyggearbejdet for jorden har jeg skulle lave, så det er derfor det har været lidt stille på min kanal. Der har været lidt stille. Vi starter her med den her uge her, uge 24 for jer. Med tre englekort, der hedder mange sider, der er mange lag og aspekter i den situation, eller den person, som du spørger ind til, med en titanium, regnbue, kvarts, krystal, malakit, krystal, fremgang, der sker et positivt skifte i strømmen af guddommelig støtte, og turkis krystallen, spirituel rejse her for jer lufttegn. Dine sande overbevisninger bliver mere og mere tydelige for dig, hvilket gør, at du foretager nødvendige ændringer i dit liv. De tre starter vi på, så kommer der nogle tarotkort på løbende. Fremgang. Der sker et positivt skifte i strømmen af guddommelig støtte. Så der er lidt af det hele her for jer lufttegn i den her uge. I skal have fokus på. Det er sådan helheden, der er både hjertechakra, der er manifest. Der er følelsesregisteret især, det spirituelle er indover, så der er noget, jeg ved ikke, for bare sådan soleklart noget med at gøre sig selv, altså det skal være soleklart det hele for dig, så det er noget med forståelsen her i den her uge, du rykker imod, det er noget med forståelsen, både for den spirituelle del, for den fysiske del i forhold til, det du måske har været udfordret via, været skræmt, har frygt via, alt det der er sket på jorden. Hvor ligger du nu her i forhold til din frihed til, at du ikke længere hænger fast i det der har været? For det er vigtigt det der er sket. Og selvom det har været grænseoverskridende krig på jorden, den fysiske krig som også kom, der har været den indre krig via mørket, corona, og jagten på mennesket, jagten på lyset via mørket. Det er det, der har stået på. Og det er det, du nu ligesom skal have sådan en have renset ud, forstået, accepteret, tilgivet i helhed, så du kan ligesom rejse videre og blive fri og hele helt. Mange sider her i den her uge også. Der er mange aspekter i den her situation. Eller den person, som ind til situationen, eller personen, som du spørger til. Så der kan ligge noget uafsluttet for dig her i den her uge, som du skal have kigget på, om det gælder nogle mennesker, eller det gælder situationen, jordens situation, følelsesmæssigt. Hvad er det, der ligger og, jeg får lige til at sige, jeg får bare ordet forpester ind. Altså, hvad forpester dit liv? Hvad er det, der gør du ikke for hele, så du finder fred, så du finder lykken, så du kan opnå optimal lykke i femte dimension nu. Nu er det jo ikke tredje dimension længere. Nu går vi kun efter femte dimension, intet andet. Så det er det, du skal være klar over herfra. Det er det, du skal huske. Det er det, du skal søsætte dit liv efter herfra og nu. Og du skal med din spirituelle rejse. Nu skal der selvfølgelig komme en flyver her, for jeg har sat mig udenfor for at få god, ren energi til at lave det her. Spirituel rejse, din sande overbevisninger bliver mere og mere tydelige for dig, hvilket gør, at du foretager nødvendige ændringer i dit liv. Så det er den her uge, I skal bruge, kære lufttegn, til at sætte det sammen. Forståelsen, healing, søsætte det, du mangler. Træk dig væk fra det, der ikke længere skal være en del af dit liv. Tag beslutninger. Få sådan overblik. Så noget med at tage sig tid til healingen, til sandheden, til at indse, hvordan du kan give dig selv kærligheden. Opnå sandheden. Bliv en del af det nye liv her på jorden i femte dimension. Bliv en helhed. Blive og opnå alt i helhed. Ikke også se alle de farver her.
altså der er masser af grønt, men der er også alle, altså både rodens farver, der er manifestationsfarver, der er værdi, guldværdi, der er de spirituelle farver, og ja, der er, så der er, det er sådan en helheds i forhold til at du kommer hjem i dig selv og kan finde den her indre ro, indre healing, helheden, som er det, der gør, at du netop kan forlade skyggesiden, du kan forlade mørket, du kan forlade jordens tredje dimension. Det sker ikke, før du har alle de her, din spirituelle rejse står i en helhed af renhed, en helhed imod fremgang. Så lad os lige bygge tre tarotkort oven på de her kort her. Lægger lige en der. En der. Og den der. Page of Pentacles på fremgang. Det er sjovt. Page, det handler om et nyt kapitel, og der står fremgang her. Så der kommer noget fremgang her i den her uge. Der er også en fuldmåne her i skytten i Jupiter. I skytten er styret af Jupiter. Så der kommer en dejlig fuldmåne her på tirsdag i den her uge, som går ind og understøtter, hvad det er for en vej, eller hvad der er mest værdifuldt for dig i den her uge, at realisere eller have fokus på. Det kan være noget healing for nogen. Det kan være nogen tager action, der er både grøn farve og gul farve, følelser, kærlighed, hjertechakra, sandheden. Så det kan være noget omkring en sandhed, det kan være noget om kærligheden, det kan være noget om egen indre healing, kærligheden til dig selv. Det kan være lidt af det hele. Så, men det handler om dig, det handler om din helhed. Det handler om, at du bliver hel, at du bliver dig selv, at du får den her fremgang sammen med det her englekort i den her uge. Seven of Cups kontra din spirituelle rejse, vi havde før. Så har vi Seven of Cups vandtegnets kort. Vandtegnet flydende, kærlighed flydende imod at opnå der er en regnbue, helheden. Ja, helhed, sandheden også her. Men det er noget med også at måske at se dødninghoderne, altså se dødninghoderne. Din spirituelle rejse handler jo om at vækste, om at udvikle din spiritualitet, udvikle dig spirituelt, fordi det er det, din sjæl er taget herned for. Kroppen er en, du bare har til låns. Sjælen tager hjem igen, når du dør. Så sjælen står her på sin rejse her, og gør sig klar her, den her, du skal gøre dig klar til, og slå igennem kontra skyggerne, kontra modstande, andres modstande, måske hvis du selv er ren, så kan det være andres modstande skygge, så du kommer fremad her i den her, have fokus på, at det er din vej, det er din spirituelle rejse i den her uge, så det handler om dig. Så er der noget med at sætte dig selv først her i den her uge. Så havde vi den englekort i mange sider. Der var vi kontra. Eight of Wands. Det er jo ildtegnets kort. Eight of Wands. Så ildtegnet, det er fremdrift. Det er at rejsen. Det er imod at opnå og lære og ville mere og rykke sin fysiske rejse fremad. Sin krop, sin sind, sjæl. Så der er noget fremdrift her, mange sider, så der kan være mange ting, som du skal have fat på i den her uge, kontra at du rykker dig væk fra tredje dimension, væk fra tredje dimension og rykker op imod femte dimension, ind i femte dimension, videre i femte dimension, alt efter hvor du står, fordi din rejse skal udleves, og der er masser, du skal lære resten af det her liv, der er masser af oplevelser, gode, bedre, meget bedre oplevelse, end du har haft nu herfra, så giv ikke op. Bliv ved med at se livet som mange sider, og lærdommene skal du nok nå, hvis man kan sige det sådan. Så
tager vi lige her på kortene igen. Oven på de andre her tager vi lige tre af de her tarotkort. Meget store tarotkort her. Så tager vi lige de sidste her. Der er en der til dig. Se, kære lufttegn, hvad der kommer til jer. Der kommer transformationen. Sommerfuglen. Jeg er faktisk ikke af den sommerfugl her. Men der er altid sommerfugl til transformation. Jeg kan ikke se, om jeg faktisk har en sommerfugl. Jeg kom bare til at sige sommerfugl, fordi jeg lige selv fik ind i hovedet i går. Jeg sad ude i haven lige helt ind i hovedet. Transformation. Men der afspejler sommerfuglen, så hvis du får sommerfugl i den her uge, så er det fordi, du er i transformation. Du er i gang med din helhedshealing. Hjertechakraet af kærlighed til dig selv. Så giv nu plads i den her uge til dig, til at lave den her transformation. Der er noget, der skal heles færdigt, det vil sige slettes, så noget kan fødes på ny. Jeg har som om hun bærer noget, der skal fødes på ny her med den her transformation. Det nye jeg, dit nye jeg, din nye sjæl, dit nye hjerte, der føler anderledes, fordi alle har været i proces i at hele frygt, gammel, alt det, der ikke var kærlighed, alt det, der har ligget i kontrol, grundet skyggerne. Så nu er det noget med at få åbnet op for kærligheden, så kærligheden bliver din sandhed herfra, i sand, altså farvøre. Det vil sige, at du kan mærke kærligheden, du kan elske og blive elsket oprigtigt, og mærke det på et plan, du ikke har kunnet før. Netop tredje dimension, 50.000 år i mørket, nu er vi i femte dimension. Her er der kun lys. Der er ikke noget, der er skygger. Det er de gamle skygger, der stadig hægter sig fast. Det er dem, vi skal af med fra tredje dimension, så vi kan navigere og her med verden i femte dimension. Udleve livet. Elske. Lave de transformationer. Det, du kom for. Din mission i det her liv. Det, der er dig. Det, der er din sandhed her for det her liv. Og vi har også... Vi har også jorden, jordens konge, King of Pentacles. Så jordtegnets kort her også. En konge, der kommer ind og understøtter dine værdier, din rejse imod at eje dine værdier, at eje dit, sådan, værdsætte værdier, ikke sige fra og sige til herfra resten af dit liv. Lige meget hvem det er, der prøver at sænke dig, lige meget hvem eller hvad, der prøver at fornægte dig, din ærlighed, din kærlighed til dig selv, til verden, din transformation, din udlevelse, din mission, du er på her i det her liv, fordi du er på en specifik mission, du selv har sat dig for. Det er den, man guider ud fra, når man laver klaviance. Så der er noget med ikke længere at lade dig stoppe. Men tag dig ind og som værende en konge af dit liv. Du regerer dit liv. Du bestemmer, om du vil hele dit hjerte. Du bestemmer, om du vil opnå det. Du træffer din valg, som er gode for dig. Og det er det, du skal ind over her i denne her uge. Så kan lufttegn, jeg håber, du får det bedste ud af den her uge. Og vi ses. Måske næste uge, det kommer an på mine processer her, som jeg siger, jeg har været... været skyggearbejder for universet, så jeg har hjulpet personligt mange sjæle igennem her fysisk på jorden, men også løftet jorden her de sidste, jeg har ikke lavet de sidste halvanden år. Så jeg har ligget og arbejdet for lyset, og det har vi gjort rundt i hele verden, alle spirituelle, for at lyset selvfølgelig vandt og kan komme op i femte dimension her, som vi er nu. Så det var jeres uoplæg, og vi ses forhåbentlig snart igen.